Det vil jo vise sig i løbet af de næste par dage, men jeg har i hvert fald 400 billeder, som jeg skal til hjem og trylle med, fordi ikke mindst så har jeg fået brudt nogle grænser for, hvad man kan med billeder og hvad man kan med redigering. Så jeg er meget inspireret, og jeg aner ikke rigtig, hvor vi ender henne. Jamen, jeg skal ikke mindst hjem og prøve at lege lidt i Photoshop, fordi jeg har virkelig fået meget røg, både i overført og bogstavelig betydning på det her camp. Og der er et eller andet med det der røg og billeder og sådan noget, som jeg ikke rigtig havde set komme. Så jeg tror, jeg skal sådan til hjem og op af min Chesterfield sofa, sådan billedligt talt, og så give den lidt mere gas. Altså, jeg sagde det faktisk til min mand i går, og han så ud, som jeg skulle overveje, om det var skilsmisse. Jeg tror, han synes, det her det er lige dyrt nok i forvejen. Men altså, der skal ske nogle lidt andre ting med billeder. Mm. Jamen, altså, jeg er helt sikkert... altså, nu har jeg været på Art og Brians kursus i Randers Regnskov før, og der skete der noget med komposition og mig. Denne gang, der tror jeg, at det, der sådan virkelig har rykket, det er det der med altså modelfoto har jeg aldrig prøvet før. Så det der med og det der samarbejde med en model, altså den der kontakt mellem fotografen og modellen, for at der kommer en eller anden oprigtighed, selv når vi snakker modelfotografering. Altså det kunne jeg godt mærke, den der team, vi havde med hver enkelt af de der, at det var ikke uvæsentligt, hvem jeg var bag ved kameraet, for at få hende til at performe selv en professionel model. Så den der relation fotograf og modellen imellem, det har jeg også prøvet kræfter med. Det var fedt. Jamen, jeg har lige lavet det fedeste billede af Flemming, en af mine medgruppister. Og Flemming er en meget, meget venlig og mild forsvarsadvokat. Og det ligner han ikke på det billede, jeg har lavet. Og jeg vil sige, at Mads han har hjulpet mig en lille bitte smule med redigeringen. Så det kan godt være, at de bliver lidt monstrøse, de næste portrætter, jeg får lavet. Ej, overhovedet ikke. Altså, at det synes jeg i al beskedenhed, fede billede, jeg havde fået taget af Flemming der, det endte med at blive sådan en Lord Voldemort gange 2. Det havde jeg simpelthen ikke lige set komme. Jeg er vildt imponeret. Det er blevet kanonspændende, det billede. Altså. Jeg skal prøve kræfter med at arbejde med de der værktøjer. Med at jeg har sådan lidt en idé med at prøve kræfter med at fotografere gamle mennesker, og så forstærke alderen. Altså forstærke det vejrbitte, røntgen, tiden, ikke? Altså det er jo lidt det samme, man gør, når man arbejder med det der nydelige menneske, Flemming, der lige pludselig bestemt ikke. Ja, måske ligner han en forsvarsadvokat. Jeg er helt sikker på, at hvis jeg var offentlig anklager, så ville jeg blive bange for ham. Ja. Ej, men kanon fedt. Altså, det er hver en 25 år værd.